Yeah, yeah, når vi kigger alle på mig som ren magi. For jeg ved det godt, når man læser lidt om en fucking hold. Er bedre end jeg, selvom det ikke er besvært at være. Jeg siger det er tur og rundt, bringer det op med 20 minutter. Jeg er bedre end jer, jeg er bedre end jer, jeg er bedre end jer. Jeg læser det, jeg er bedre, jeg er bedre end jer. Jeg læser det, når jeg tager på campus, føler jeg mig sej. Ved godt I alle gerne ville være mig, kan dog aldrig være social, da jeg altid fucking læser. Er ved dig, og jeg ved. Er ved dig, og jeg ved. Når jeg bor i vej, ser jeg kun folk, der er ligesom mig. For jeg går ud fra campus, ingen andre studier har. Kan altid score, det er i hvert fald, hvad jeg selv tror. Og hvis det ikke går, jeg er på vej på det, nede 6 hotel ligger nu. Vi bor her, vi klogere her, vi flere her. Vi læser med, vi er usociale, vi er aldrig, vi er på stedet. Vi læser med, når jeg tager ud i byen, ser jeg mig omkring. Ingen kigger på mig, jeg forstår ingenting. Nu bliver jeg nødt til at fortælle jer, hvad jeg fucking læser. Er det noget, du ved? Er det noget, du ved? Prøv at høre. Sådan er det går, right? Læser, ja. Jeg dummer hele tiden, mand. Fuck for mig, mand. Altså, jeg kan ikke at læse almindelig medicin alligevel. Jeg er sikker på, at jeg kan have lige så meget indflydelse på verden, hvis jeg kan redde en hest, i forhold til at redde et normalt menneske. Det er jo ikke fordi, at mine forældre ikke gider at snakke til mig, hvis jeg får mindre end et 10-tal. Vi er bedre end jer. Vi tænder mere end jer. Vi skal lige bedre end jer. Vi læser det. Vi er bedre end jer. Og du er bedre end jer. Vi er fucking bedre. Vi læser det. Er vi godt?